Gennem de sidste 10 år er der sket en voldsom vækst i efterspørgslen efter bæreprodukter fra Thise Mejeri. Det er nærmest eksploderet. Og det er lige fra creme fraiche, og det er skier, og det er græsk yoghurt. Mange forskellige varianter. Anja, du er leder af denne her afdeling. Ja. Hvor mange ansatte er I her? Vi er 13, det er pt. 13? Ja. Der er mange varianter. Hvad er dit favoritprodukt? Jeg tror faktisk, de har lige kørt den. Det er laktosefri creme fraiche, tror jeg. Den er god. Ja. Ja. Og hvad er det, der er specielt med den laktosefri? Når man fjerner laktosen fra skieren, eller fra mælken, så bliver den en smule sødere. Ja. Men samtidig med, at den er syrnet, så får den lidt en anden smag som creme fraiche. Ja. Det gør den bare rigtig lækker. Hvad er det for nogle enheder her? Hvor stor er det går fra, hvad har vi det mindste, det er vel 135 gram. Ja. Plus mysli top. Ja. Og op til 450. Det er det, der foregår herinde? Det er det, der foregår herinde. På hvor mange tapmaskiner? På 2. Ja. Ja. Og så de lidt større enheder? Ja, der har vi jo så spandene herude, hvor vi tapper fra 1 kilo og op til 3 kilo. Skal vi gå ud og kigge på det? Ja. Du går forrest. Ja. Det for nogle år siden så det ud som om, at det var ved at få, at det havde toppet med skieren. Ja, men den er kommet igen. Ja, det fordeler sig. Ja. At, det går meget over i græsk yoghurt også. Ja. Ja. Det sælger vi rigtig, rigtig meget af. Også i 1 kilo spand? Ja, primært i 1 kilo spand. Ja. Ja. Det er jo god i tzatziki og dressinger og sådan nogle ting. Ja. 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 Og ved siden af her, der er noget helt andet. Ja, det er karton, der røde. Ja. Og det er vel den afdeling på mejeriet, der bruger mest mælk? Ja, den bruger rigtig meget mælk. Altså, det svinger jo mellem, frisk mælk, der svinger det mellem 80 og 230 tons om dagen. Ja. Ja, så det er rigtig meget. Ja. Så er der alle yoghurt ved siden af. Ja. Ja. Skal vi se på en tapmaskine? Ja. Thise sødmælk, der kører på dem her. Og det er endda i vores nye brown board. Nye brown board? Ja, det er vores miljø- og klimavenlige kartoner. Ja, lige nok, ja. Der er noget god. Ja. Og lavet af 100% træmasse fra skandinaviske skove. Lige præcis, ja. Og ikke skruelåg. Nej, ingen skruelåg. Nej. Ingen skruelåg på tisemælk. Nej. Hvor meget kan den tappe i timen, den her maskine? Vi plejer at sige omkring 5.000 på de 3 maskiner, der står her. Ja. 5.000 i timen. Ja. Så lidt afhængig af, hvad det er for produkt, vi kører, men cirka 5.000 i timen. Ja. Ja. Lad os gå videre og se, hvor det bliver fyldt i. Og her kører bliver de jo foldet ud, kartonerne. Ja, det bliver herhen. Ja, det er herhen, ja. Og så bliver de fyldt her. Så bliver de lige sådan præfoldet der, af de der fingre, der kører der. Ja. Og så bliver lukket til herover, hvor de bliver lukket helt til og svejst sammen, så de er tætte. Hvorfor bliver kartongen løftet op, når den bliver... Det er fordi, ellers så vil det bare skvulpe. Hvis du hælder mælk op i en kop en meter over, så vil det også skvulpe. Ja. Så den bliver fyldt op nedefra? Ja. Ja. Det er lidt mere skånsom behandling af mælken også. Ja. Er det udelukkende konsummælk, der bliver tappet her? Nej, på den her maskine, så den, der står ved siden af, der tapper vi surt også, altså yoghurt op. Surt, det er yoghurt. Det er alt, hvad der er syrnet. Ja, tykmælk, yoghurt. Ja, kold skål, kernemælk, ja, alle yoghurter. Ja. Ja, så har vi nede i enden dernede, der har vi en mini-fylder, der laver skolemælk. Ja, og vi har en maskine, der kan tappe plantedrik. Og vi laver vores kakaoer og iskaffe og ja. Hvad så med rengøring? Altså, det dur jo ikke, hvis du først har kørt yoghurt og så kørt drink. Nej, der ligger nogle helt klare og faste procedurer for den slags. Altså, der er jo allergener og altså æg i nogle af vores produkter. Ja. Så der er meget strikt regler for, hvordan vi håndterer det. Ja. Og det er ikke sådan noget, der glipper. Nej. Og der er også regler for, hvor lang tid de må køre, og hvad rækkefølge. Og, ja. Det er der overalt. Altså, det er jo fødevaresikkerhed for alt.